Igen, venner. Jeg er lige kommet hjem fra arbejde. Jeg hører lige noget lydbog. Jeg har lige været i Rødovre Centeret sådan lidt. Jeg havde fri halv, så jeg har nok været derovre sådan kvart i hel. Eller halv fem. Jeg siger bare halv. Halv fem, så jeg har nok været derovre sådan kvart i. Det tager ikke så langt, så jeg kører derovre. Så jeg har nu er klokken 6. Det er torsdag. Og jeg er i gang med en lydbog af Anne Charlotte Pearson, som hedder Sommer i Fogelkøer, tror jeg det hedder. Det er den her. Det er inde på Mofibo. Jeg har valgt at tage sådan en gratis prøveperiode hos Mofibo, fordi at jeg overvejer at skifte til Mofibo, fordi at de har lavet nogle lydbøger, som kun er hos dem. Altså ligesom at Viaplay laver Viaplay Originals, så er der også nogen på Mofibo, der er sådan, som det kun er derpå. Og så kan jeg se, at der er faktisk mange af de nye bøger, og mange af sådan Jussi Adler Olsens nyeste, der er kommet. For eksempel, nu er det bare lige for at tage det, hvor jeg synes, Next Story er faktisk begyndt at falde sådan lidt tilbage, hvad det angår. Jeg synes ikke rigtigt, de nye bøger kommer hos dem, så derfor har jeg tegnet en prøveperiode hos Mofibo, og så prøver jeg lige det. Og jeg har allerede, nu har jeg haft det, signet jeg op i mandags, tror jeg. Jeg kan ikke huske, at jeg signet op i den her uge. Og jeg har allerede nok bestemt mig for, at jeg kommer nok til at skifte. Jeg synes også faktisk, det er nemmere at finde rundt i, og inde på Mofibo kan du gå ind og følge en hel serie. Så for eksempel Sara Blædels Louise Rick, så kan man gå ind og følge den, så ligger alle bøgerne der. Og så tror jeg også, man får en besked hver gang, at der kommer en ny bog. Jeg kunne i hvert fald se den, jeg var i gang med her. Det er sådan en, hvor et afsnit tager sådan 20-30 minutter, og så kommer der et afsnit om dagen her i juli. Og jeg er på del 7, det er i dag. Jeg har lige hørt fra del 4, tror jeg det er, eller sådan noget. Jeg har i hvert fald hørt i dag et par stykker, da jeg gik i Rødovre Centeret. Men ja, så det var bare lige en ting. Men jeg vil lige vise, hvad jeg havde købt i Rødovre Centeret. Jeg var inde i Magasin faktisk, og der så, at de havde Mads Nørgaard net. Og jeg havde jo snakket om, at jeg gerne ville have det her. Eller det ved jeg faktisk ikke, om jeg har nævnt i min vlog, eller om jeg bare tænkte det. Men jeg vil gerne have det her, og det koster normalt 350 kroner, og det var sat ned med 50% inde i Magasin i Rødovre Centeret. Det er jo ikke en så stor magasin, som for eksempel den inde i Kongens Nytorv. Den er meget god til sådan, ja, til beauty og sådan nogle ting. De havde også noget Mads Nørgaard tøj på tilbud, sådan noget nede. Og de havde, ja, de havde en masse ting. Og jeg synes egentlig, men jeg havde set det her, og jeg gerne ville have det, og jeg ville bestille det. Var det på About You eller Zalando eller sådan noget. Men det var da meget heldigt, at jeg fandt det til 50 kroner, eller til 50%. Så købte jeg nogle Magnumis, de var sat ned til en 20'er. Der er tre i, jeg troede faktisk, der var fire i, men det er også lige meget. Men jeg købte en hvid, en Almond Remix, en dobbelt karamel og en dobbelt karamel. Så købte jeg nogle jordbær. Jeg skal åbne i morgen nemlig, så jeg behøver ikke sådan den helt store madpakke. Jeg tror bare, jeg tager et eller andet med sådan til om formiddagen, og så bare lige et eller andet hurtigt lidt til frokost. Og hvis vi lige tager noget, der står her, så købte jeg en kasse med 1 kilo ærter. Og jeg købte to af de her Body Lab 205 kalorier meal diet shake milkshake. Altså der er så godt nok, hvad hedder sådan noget, mælk i, men jeg tror godt, altså jeg bruger dem til min smoothie. Og de har også almindelige for Body Lab, men der er den her, der er no added sugar i, og man kan bruge den som et meal, altså
Så tænkte jeg, hvis man nu ikke lige kan nå at sidde og spise en morgenmad, så kunne sådan en her måske være meget god. Og ellers så bruger jeg min smoothie, og der bruger jeg ikke så meget, som det gør noget. Men ellers så må jeg tage en laktokære. ja, dem har jeg jo. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har flere. Jeg synes, den var ved at være tom derude. Nå, i hvert fald kan jeg tage en laktokære, hvis det er, ellers må jeg lige købe nogen. Men der købte jeg to, fordi de havde to for 40. De har også en almindelig version, men jeg tog den her light udgave, hvis man kan sige det. Sådan en kalorielettere udgave, fordi at jeg tænkte, at nu er jeg jo gået i gang med mit vægttab igen. Sådan, i ferien har jeg bare gerne vil slappe af og nyde det, ikke? Og så købte jeg lidt æble, jeg tænkte sådan til en snacker i morgen. Jeg købte også en laktosefri Risi Frutti, fordi de har dem til 11 kroner, så tænkte jeg sådan en kunne også... altså, ja, der er så godt nok en masse sukker og sådan noget i, men altså så meget spiser jeg altså ikke i løbet af dagen, så... Hvad er der i her? Kalorier, det er jo faktisk ikke så slemt. Eller hvad? Er det 471? Det ved jeg ikke. Det er også ligegyldigt. Der er, tænker, at sådan nogen kan også være meget gode, bare lige at have stående. Og så købte jeg altså nogle bolcher, fordi at jeg følger rigtig mange sådan Instagrammer og hvad hedder sådan noget? Nej, hvad står der her? Nej, det er 113 kalorier. Det andet, det er kilojoules. Nu fik jeg lige... Det er fordi, den står lidt mærkeligt heromme på bagved. Men her købte min yndlingsbolcher fra Bon Bon. Og jeg synes sådan, hvis man spiser bolcher, så spiser man ikke... man spiser ikke lige så mange, fordi jeg får sådan... Jeg bliver sådan helt øm på tungen, og det gør sådan lidt halvondt. Så derfor spiser jeg ikke så mange, når jeg spiser bolcher, og så holder de længere. Så når man skal tabe, så har jeg hørt fra sådan nogle vægttabs blogs og hvad hedder sådan noget, Instagrammer og YouTuber og sådan noget, at bolcher er en skidegod idé, fordi de holder længere, og man spiser ikke lige så mange af dem. Eller jeg gør det. Og så købte jeg... Så var det ærligt. Så købte jeg også lige sådan en. Jeg havde sådan en her med i går og i dag på arbejde. Det er ikke hver dag, jeg køber sådan nogle her. Men jeg har bare lige haft lyst til dem her de sidste stykke tid. Og det er den her Starbucks Skinny Latte. No added sugar. Sugar eller laktosefri. Og de er rigtig gode. Altså jeg er sådan lidt sart med min kaffe. Jeg vil helst have iskaffe. Og det skal helst være isen kaffe latte. Og... Hvis det er varm kaffe, så er det også mest kaffe latte eller cappuccino. Der skal i hvert fald være ikke særlig meget kaffe i, og så mælk for resten. Og helst lidt sådan karamel i, og der bruger jeg den der. Der bruger jeg også noget lidt lettere, hvor der ikke er så mange kalorier, og ikke er added sugar i og sådan noget. Til det, når jeg drikker kaffe. Medmindre jeg laver det på kaffemaskinen, og det er varm kaffe. Så er det bare i. Men lad mig lige se her. Der er 35 kalorier i sådan her. Så det tænker jeg godt, at man kan... Så der er ikke så meget i, uden at man behøver at skulle cykle hele Danmark rundt. Men ja. Så vil jeg sætte det her ud, tror jeg. Hvor siger jeg har lige sat den sidste del, jeg kan nå, ja, eller jeg kan høre, inden der kommer en ny del i morgen, af lydbogen på. Og så vil jeg lige smage den her almond remix. Selvom jeg ved godt, det ikke er fredag, men jeg skal i hvert fald lige smage den. Ja, jeg har lige sådan et godt, jeg har fået noget heroppe, jeg kan stille tingene på. Så tager jeg det altid lige ud, når jeg går ud i køkkenet, fordi jeg gider ikke rende ud. Frem og tilbage hele tiden, så ligger det bare lige der, så må jeg tage det med, når jeg rejser mig. Det er også, jeg altid har noget drik til at stå og sådan noget. Men ja. Og den er faktisk god. Mm.
Den kan jeg godt anbefale.